hold skal stå ved P Syd og P Nord? Jamen, vi er her i dag, fordi vi har gang i sådan et lille nice eksperiment her i Ribe. Vi har været ude og glæde de her mange gæster, der er kommet til byen, ved at give dem en festlig modtagelse. Jeg er kommet i dag for sammen med de andre at være med til at gøre en forskel for vores by og støtte det her fantastiske initiativ, som Nice-projektet er. Jeg tænkte, lad os prøve. Alle har jo en interesse i, at vi kommer til at fremstå som en venlig og åben by. Og der synes jeg, det her det er måden at gøre det på. Gæsterne her i Ribe skulle gerne kunne mærke vores nye opstartede bevægelse ved, at de føler sig mere velkomne. Du må også få en buket blomster. God påske. De føler sig guidet. De er ikke lost, når de kommer hertil og skal finde en parkeringsplads. De får oplysning om, hvad der sker i byen den pågældende dag. Så alt i alt skulle de jo gerne få en endnu bedre oplevelse af at besøge vores skønne by. Vi har blandt andet stået og vinket til dem med indfaldsvejle til byen med balloner og flag, og har fået en super fed respons fra dem. Vi har mødt folk fra Beijing, Hamburg, Nyborg, Holbæk, Nice, Roskilde, Slesvig. Og det har været helt fantastisk. Folk de har jo stoppet op, og nogen har dyttet og vinket, og thumbs up og high fives. Heidelberg, Odense, Malmø, Esbjerg, Flensborg, Bonn, Wien. Folk støtter op omkring det, og det er meget overvældende at høre deres reaktioner på det her, og synes, det er et fedt projekt, som vi har gang i. Så på den måde, så styrker det os faktisk også lokalt, det her. Men det skulle jo gerne så også give noget genklang nationalt. Kalundborg, Vejle, Valby, Randers, Vejle, Kolding. Plus dem, jeg ikke har fået med. Det er jo ikke fordi, at vi i Ribe yder en dårlig gæsteservice. Tværtimod så er vi faktisk rated rigtig, rigtig højt på de der undersøgelser, der er. Men igen, så kan man altid blive bedre, og der er stor fokus på, at man skal blive et endnu bedre turistland som Danmark. Og det vil vi bare rigtig gerne være en del af her i Ribe. Vink og smil! Yeah!